Yes, vi står her på samtidig festival, Camp Spudebær. Vi har en, der skal tage den her sindssyge ølbong. Med slotspister. Ja, Mr. Blake Spudebær, a.k.a. Sprutluk. Ja! Hey, han er lige her. Og der skal jeg til at fyre os op for den her bong, og det bliver godt i nu. Gå lige på knæ, og 3, 2, 1, go!